Hej alle sammen, det er Camilla fra Drengestreger. I dag har jeg samlet alt det mole, vi har herhjemme. Og igen, så tror jeg har husket alt. Det har vi også et mærke, vi har ret meget af. Jeg vil vise jer nogle af favoritterne inden for mole. Og jeg håber, I synes om det. Jeg starter hernede med Molos uldundertøj, skiundertøj. Det vil jeg simpelthen anbefale alle at købe. Det er så dejligt blødt. Og når mine børn har det her på, og så deres flyverdragt, så behøver de faktisk ikke andet tøj. Fordi at de holder stadig varme, selvom de er ude og lege sne i flere timer. Noget jeg især godt kan lide, det er selvfølgelig stjernen hernede. Men også detaljen med de her regnbuefarvede syninger i den grå her. Det er rigtig flot, synes jeg. Som I kan se, så har jeg købt ret meget i sæt til min yngste dreng. Især det her, det har vi været glade for. Det kan desværre ikke passe mere. Med uler og ørne og sådan noget på. Han har det også som en hue, som man heldigvis stadig kan passe. Det har vi været rigtig glade for. Og et regnbuefarvesæt, det skal man jo altid have. Så det kan han heller ikke passe mere. Han er ved at være for stor. En anden ting, vi har været meget glade for, eller vi er glade for, det er de her bukser, som faktisk er joggingbukser. Vi startede med at købe dem her med denimprintet på, men vi har også haft en trøje til, men den har min søn desværre mistet. Nu har han også dem her, de er fra efteråret med støvlerne her, og dem har han rigtig glad for. De sidder rigtig godt på ham. Der er sådan lidt baggy i bagpå, men det ser rigtig godt ud til ham. Fodboldprintet har vi købt, som I kan se ret meget af. Fodbold, det er jo bare sagen for de fleste drenge. Og vi har været så heldige at få fat i en molefodbold også, dengang at det her print det kom i butikkerne. Der kommer jo, som I kan, hvis I har fulgt med på bloggen, kan I se, at der faktisk er begyndt at komme i butikkerne et nyt fodboldprint for Molo. Og det er selvfølgelig også et must-have herhjemme. Udover fodbold, så er mine børn meget glade for basket. Så der har de selvfølgelig en basketbluse hver. Det var noget, som vi herhjemme ønsker Molo lavet meget mere af med basket. Vi har også ret meget med racerbiler på. Som I ser, vi har penalhus og pung og hue og en bluse i det her print. Og det bliver også brugt hver dag, alt sammen. Den nyeste med, jeg ved ikke, man kalder det racerbiler, med sådan nogle gadebiler, den bruger min søn så meget, som man overhovedet kan. Også fra efteråret. Den er han rigtig glad for. Han går i en sprogskole, hvor de synger nogle sange om, at de skal rejse sig op hver gang man har den farve på, som de synger om. Og han skal næsten altid have den på de dage, han går der, fordi så er han sikker på, at han rejser sig op hver gang. Fordi den er bare fyldt med farver. Det her joggingsæt her, det er vist nok også for efteråret. Det er også bare super lækkert. Det kan være lidt svært at få med her på filmen, tror jeg. Men der er nogle... I kan nok ikke se så godt, men der er nogle små farvede neonfarver prikker gemt ind i stoffet, og det ser bare rigtig godt ud. Det skal ses på. Og det går min søn rigtig meget i. Der er lynlås helt op til, og det har de jo stor sjov med herhjemme, at de kan dække hele deres hoved til. Sengetøj, der har vi 3 sæt. Vi har det her safari-sæt og fodbold selvfølgelig i junior. Og så har vi regnbuesættet, som også er et must-have, hvis man er monofan. Og det har vi i voksenstørrelse.
I overtøj, der har vi denne her vest. Den er rigtig lækker. Og så har vi en vanteflis til min yngste søn. Den er han rigtig flot i. Jeg elsker de her skrigende farver til ham. Derudover har vi også et par flyverdragter. En regnbue fra sidste år, vi købte sidste år. Og ja, den er min ældste søn ved at være lidt for stor til nu. Men det er han meget glad for, det her regnbueprint. Så har vi regntøj, også med vanterne. Og bukser også til, hvor der er bagpå er der en refleksstjerne. Så har vi den her jakke, trøje ting, som jeg har fundet på Trendsales. Den er vi rigtig glade for, og super dejlig til at have mine sønner her på. Man kan se indeni. Der er den også, den krasser ikke eller noget. Den er dejligt blød for ham her på. Og også varm. Min søn har været til fitting op hos Molo, hvor en af designerne kommenterede den, og sagde, at hun faktisk ikke mente, at den overhovedet har været produktion. Så det er nok en kollektionsprøve, vi har her. Jeg har dog set, hvis du er interesseret i den, at der er flere, der sælger den på Trendsales. Bare i sådan en olivengrøn farve i stedet for. Og så har min ældste søn også en vanteflis. Den har det ikke så godt mere, som I kan se på den ene vante. Men den har også været brugt godt. Som I kan se, så har vi også en del Molo. Ligesom at med videoen i går med Catby. Men det er også et af de mærker, som der bliver købt ret meget af herhjemme. Og som drengene er rigtig glade for. Og jeg vil selvfølgelig rigtig gerne se, ligesom i går, hvad I har af molotøj derhjemme. Så lav en film og smid den ind på Facebook, på vores Facebook-væg. Eller nogle billeder. Det er også fint. Og skriv en lille kommentar om, hvad I har været gladest for hjemme hos jer. Og det betyder selvfølgelig ikke noget, om I har lige så meget som mig, eller kun et par bluser, eller om I har endnu mere endnu. Altså dobbelt så meget, hvis det er det. Det er sjovt at se, hvad folk har, og især de gamle kollektioner, synes jeg. Ja. Så vi ses inde på Facebook og inde på bloggen. Hej!